Hej og velkommen til dag 6 i Mia-sagen fra Aalborg. Det er sagen om den 22-årige sygeplejestuderende Mia skadhage Stævn, som efter en bytur forsvinder. Man finder senere ud af via overvågning. Hun er samlet op af en mørk bil, og en 37-årig mand bliver ret efter anholdt i sagen, og det er ham, der har været i retten nu igennem et par dage. Hvis der er nogen af jer, der er nye og måske ikke sådan har fulgt med, så er den her sag, den er godt belyst sådan rent teknisk, fordi at det er sådan, at han havde en GPS i sin bil, som viser hele aftenens forløb, hvor hans bil har været. Det er en sag, der starter inde i Aalborg, omkring ved 16 om morgenen, da Mia forlader Jomfru Hun sætter sig ind i den her bil, ifølge den tiltalte, så bliver de, øh, sidder de og snakker, har det sjovt, og øh, hun bliver meget interesseret i ham og vil gerne have sex med ham ude i den her skov, hvor hun ifølge den tiltalte falder, for sin taskeram rundt om halsen, og halsen, bliver kvalt et eller andet, og han forsøger at hjælpe hende ved at have hende på sygehuset, men da hun holder op med at reagere, så fortsætter han op til sit hus, og over de næste par dage, der parterer han livet i mindst 231 dele det er det antal, man har fundet indtil nu, og man har ikke fundet hele livet. Hun er delt i 231 dele, som han efterfølgende spreder ud i det her skovområde. Noget af det graver han ned, noget af det smider han bare på jorden. Han har på samme tid overhældt de her ligedele med kautisk soda, afløbsrens, hvilket har gjort, det er svært at vurdere, beviser på det, og mange af delene af hende har, de har taget skade på grund af det her. Han har forklaret, som sagt, en ram rundt om halsen. Hun rækker nakken, bliver kvalt på en eller anden måde. Man har haft en undersøgelse selvfølgelig af ligedelene, og de tekniske beviser i sagen, der siger at den læge, der har foretaget de undersøgelser, det giver ingen mening, at hun skulle være afgået på, ved døden på den måde, det her, det er et spørgsmål om, hun højst sandsynligt er blevet kvalt, grundet livets dårlige tilstand, så kan han ikke sige med 100% sikkerhed, men han siger, beviserne peger på, at hun er blevet kvalt. Og det er ikke sådan en pludselig kvælning, der opstår, det er, som vi måske kender det fra filmen, hvor man har, hænderne går omkring halsen på en, og så tager det altså en 4-5 minutter i virkeligheden. Det er ikke lige så hurtigt som på film. Så det er ikke en hurtig død, hun har lidt, og det er slet ikke ved hjælp af en taskeram kort rundt om halsen, med et, hvor hun falder. Det er, hvad de tekniske beviser har peget på i tilfældet med dødsårsagen. Manden er tiltalt for tre forskellige ting. Et, en voldtægt af Mia. Det har vi ikke hørt så meget til her i retten, hvad beviserne er for det. Han er tiltalt for kvælningen. Det er jo så her, hvor de tekniske beviser tyder på, at hun er blevet kvalt. Og så har han øh, haft en uhensigtsmæssig omgang med et lig, og det har han så erkendt. Han har erkendt, at han skar hende i stykker for at skaffe problemet af vejen. Så kunne nogle andre finde ham, hende, undskyld, som han forklarede det. Dagen i dag i retten. Det her, det bliver ikke verdens længste video, for der var ikke ret meget andet end en masse dokumentation af billeder af bilen, der var ude at køre om natten. Der var noget fra hans computer med, at han og havde overvåget andre kvinder, taget billeder af dem. Det havde, men der var ikke noget, der sådan rigtig kunne bindes op på den her sag. Der var nogle Facebook-søgninger på hans ekskærester, og han havde en falsk profil på Facebook, hvor han så har, så sent som i lige før äh, mordtidspunktet, har siddet og søgt på øh, de her eks -kærester og ellers så var det bare dokumentering af det, der ellers er blevet fremlagt i sagen. Det, jeg synes, der var vigtigt nok til at lave en lille video, det var hans psykologvurdering. Det er jo sådan, at når man er tiltalt her i Danmark, så skal man undersøges, om man er egnet til at få en straf, paragraf 16. Enten der skal du have en straf, hvis du er skyldig, eller hvis du er skyldig, men ikke kan straffes på grund af, at du ikke er strafegnet, så skal du jo have en behandlingsdom. De har haft samtaler med ham, to forskellige personer, en mand og en kvinde, og når han talte med kvinden, så var han meget interesseret, så ville han rigtig gerne snakke, fortælle lange historier, fortalte om dengang, han var sergeant. Når det var manden, så var han ikke så interesseret, så virkede han lidt mere skuffet over, at det var ham, han skulle snakke med, men han var rigtig interesseret i at snakke med hende, kvinden her. De øh, har vurderet ham til at have en normal opvækst, være normal begavet, han har ikke nogen kognitive problemer som sådan, men øh, de finder så også frem til, at han har et selvbillede af, at han er utrolig omsorgsfuld, og han er meget hjælpsom, og han vil rigtig gerne, han vil rigtig gerne hjælpe andre mennesker, og han er meget empatisk og forstår andre mennesker. Det er hans selvbillede. Undersøgelsen viser til gengæld, at han har ingen empatisk indlevelse i andre mennesker. Han, vælger, han, han svinger meget med at han kan sidde tude i et sekund, så laver han en joke, og så kan han gå tilbage til at tude. Men det handler hele tiden om, det her tuderi, det er noget, der, når der er noget galt med ham, det er fordi, det er synd for ham. Der er ikke det her med, at øh, når han fortæller om, at han har skåret hende i 231 dele, hvilket han har erkendt, der er ikke rigtig noget empati der. Der er ikke noget forståelse for, at familie og venner nok har det rigtig skidt med det. Det, han udviser følelser for, det er hans egen situation. Det er synd for ham, det er, ikke, det er ikke synd for offeret det er ikke synd for andre. Det er ham. Så de vurderer ham til at have en narcissistisk og dyssocial øh, adfærd. Han, han, er altså, han er et menneske, som ikke sådan kan sætte sig i andres sted. Han har meget høje tanker om sig selv. Han er sådan lidt det, som man kalder omnipotent med et fint ord. Altså, han kan alt, han er verdensmand. Men øh, i virkeligheden, så, så er han sådan lidt, øh, som de siger på et tidspunkt, han er sådan lidt en ynkelig figur, når de sidder der og snakker med ham. Men alt i alt, han bliver fundet strafegnet, som det hedder. Han øh, skal ikke indsættes på en eller anden institution. Hvis han får en dom, så vil han komme i et almindeligt fængsel. Men det får vi at se. De skal lave procedurer på det sidst på måneden, hvor først så skal staten, anklageren, komme med, hvorfor de mener, at han skal dømmes, og i hvilket omfang han skal dømmes, pege på, hvor beviserne er for det. Bagefter skal forsvaren jo selvfølgelig lave sit forsvarsarbejde og sige, at han skal have sådan og sådan. Og efterfølgende skal det så være op til nævningstinget at trække sig tilbage og vurdere, om han skal straffes, og så vil der blive afsagt dom. Det sker højst sandsynligt sidst på måneden. Men det var en kort lille video i dag. Det vigtigste var at han er strafegnet, han er ikke sindssyg i gerningsøjeblikket. Han har en narcissistisk personlighed. Han kan ikke rigtig sætte sig ind i andre folks problemer. Og øh, det var sådan hvad der var i dag. Resten, det var bare fremlæggelse af dokumenter. Og øh, hvis du har set med så længe og du ikke allerede har subscribet, så må du rigtig gerne gøre det hvis du har lyst, fordi det gavner min YouTube, så får jeg bliver vist til lidt flere. Så øh, jeg håber du kan lide indholdet, og så må du også bare nøjes med en thumbs up, det hjælper også. Men tusind tak, fordi at, øh, du har set med.